Myter. Hvorfor skal vi beskæftige os med myter? Det skal vi, fordi myten ikke bare er løgn. Den er også sand. Den er begge dele på en gang. For at forstå, hvorfor vi skal beskæftige os med myter, så må vi lige et øjeblik betragte, hvad er en myte? Mytos betyder noget med en fortælling eller en fabel. Og myten træder altid frem i fortællingens form. Det vil sige, at ligesom fortællingen, så har den nogle mennesker, der vil noget med hinanden. Nogle guder, der vil noget med hinanden. Den har et forløb over tid, den har et forløb i rum, og der sker altid et eller andet undervejs, som ændrer tingene. Og så har den en slutning. Nogen dør, nogen hævnes, nogen straffes, nogen finder hinanden. Alle de træk har myten, og alle de træk har fortællingen. Men det er ikke alle fortællinger, der er myter. De gamle soldaterhistorier er for eksempel ikke myter. Altså, personhistorier fra mit eget liv er ikke bare en myte. Det kan være, der er træk for myten, der går igen i mine fortællinger. Men myten er anonym, det vil sige, der er ikke nogen, der har skrevet den om deres eget liv. Den handler heller ikke om historiske begivenheder, ligesom sagaen eller legenden. Og den rummer på en eller anden måde en forklaring af kosmos og den orden, mennesket er installeret i. Der er en myte, vi bliver nødt til at forholde os til, nemlig myten om mytefrihed. Den siger, at myten er løgn. Det er ideen om, at vi kan bygge en logik, der er fri for myter. Og på logikken bygger vi en videnskab, og på videnskaben et samfund. Det er et samfund, der ikke fortæller. Sjovt nok fortæller det samfund alligevel om de videnskabelige, heltemodige opdagelser, som om de var myter. Så vi slipper altså aldrig fri af fortællingen. Og Gud skal lov for det, for fortællingen har sin egen logik, nemlig mytens logik. Lad os tage et eksempel på en myte. På Kreta var der et forfærdeligt uhyre, der var halv tyr og halv menneske. Det hed Minotaurus. Det havde man spærret inde i et labyrint. Der skete det, at kongesønnen kom til skade op i Athen. Og det gav en krise, ja ligefrem en krig, mellem Athen og Kreta. Det førte til, at athenerne en dag måtte overgive sig til hvert år at sende 7 unge kvinder og 7 unge mænd til Kreta, som Minotaurus skulle spise inde i labyrint. Det blev for meget for kongens søn Theseus, og han sagde til sin far Argeus, sæt mig på det næste skib, så skal jeg nok ordne det. Det gjorde Argeus, og han sagde til Theseus, hvis du kommer levende hjem, skal du hejse det hvide sejl, og hvis du ikke er levende, skal det sorte sejl hejses. Theseus tog afsted til Kreta, og dernede mødte han den smukke kongedatter Ariane. Ariane forelskede sig straks i ham, men ingen var jo nogensinde sluppet levende ud fra labyrinten. Så Ariane gav ham den røde tråd, et rødt garnnøgle, som hun bandt på indgangen til labyrinten. Theseus rullede det ud efter sig og dræbte Minotaurus. Han kunne nu via den røde tråd finde tilbage til Ariane, og de kunne lykkelig rejse videre sammen. Desværre skete der det, at den glemsomme Theseus glemte Ariane på øen Dia. Hun blev senere gift med Dionysos. Men Theseus glemte også at hejse det hvide sejl. Så da kong Aigeus så det sorte sejl, kastede han sig i havet og begik selvmord. Det er derfor, det i dag hedder det Ægæiske Hav. Så hvordan skal vi forstå myter? Ja, vi skal forstå dem sådan, at de ikke betyder noget helt bestemt. Man kan læse myten allegorisk, det vil sige, at den betyder noget bestemt. Det er sådan, psykologien ofte har gjort, og bibellæsningen samtidig. Det er den tolkning, at når der står A, som forholder sig til B, så betyder det, at C forholder sig lige sådan til D. For eksempel, når der står hyrde, så betyder det pastor. Når der står lam, så betyder det menighed. Fordi hyrden forholder sig til lammet, som pastoren til menigheden. Men her må vi insistere. Der er altid mere betydning. Så myten forklarer og giver mening. Myten gør det muligt at kommunikere om det, der er vigtigt for mennesker. Guderne skal ikke dø. Dyrene skal dø, men de ved det ikke. Mennesket er det eneste væsen, der ved, at det skal dø. Derfor giver det sig til at foregribe, hvordan skal jeg leve mit liv, hvis jeg ved, at jeg skal dø.
Det, som myten gør, det er, at den forklarer, giver mening, og den guider dem, der skal leve. Sådan her kan du leve. Det er godt at finde hjem. Det er Odysseus-myten, for eksempel. Eller man skal ikke vende sig om efter dem, der er døde. Det kan være myten om Orpheus og Eurydike i den græske mytologi, eller om Sodoma og Gomorra i den kristne mytologi. Udover at guide, så legitimerer myten også. Den siger for eksempel, vi blev født af dragetænder, der blev plantet på den her jord, og derfor er det os, der har ret til den her jord. Så det myten altså gør også, det er, at den guider og den legitimerer. Endelig så gør den også det, at den åbner muligheder. Det vil sige, den siger, sådan her kan du også elske. Du kan også elske ligesom Tristan og Isolde, eller Romeo og Julie. Eller du kan også leve sådan her. Så den åbner et mulighedsrum. Det kan også være, at man lever i en verden, man synes er forfærdelig, og myten fortæller, den her verden går under, der bliver nye muligheder. Så hvorfra kommer myten? Ja, på den ene side kan vi sige, at myten udtrykker noget om menneskets natur. Nogle gange har man kaldt det menneskets arketyper, at det har brug for noget større, brug for at finde sig selv, brug for at forklare sin afmagt. På den anden side må vi også sige, at myten kommer fra kulturen. At vi for eksempel, når vi ser en gud i myten, må sige, hvad var det for en kultur, der skabte det? Hvad var det for en kultur, der skabte en gud, der synes vi ikke var god nok? Ja, det var en kristen kultur. Så det menneske, vi møder i myten, er på den ene side et kulturligt væsen og et naturligt væsen. Myten skal ikke tages bogstaveligt, men den skal tages alvorligt. Vi fortæller ikke myter for at underholde eller for at fordrive tiden. Vi fortæller myter for at forklare verden og for at give råd til de levende om, hvordan de skal leve. Hvordan man skal elske, hvordan man skal hade, hvordan man skal finde sin plads, hvordan man ikke skal prøve at undgå døden og lov at leve lykkelig alligevel. Og i en tid, hvor det kan være svært at finde orientering i verden og finde sin plads i verden, er myten mere aktuel end nogensinde. Og derfor har vi brug for myten.